En og to. Jeg er en radikaler, og jeg er humanist. En særlig type kaffelatte fundamentalist. Vi ser ganske godt på moralens høje hest. Og vi kan lide at pille, når der skal være fest. Radikale venstre, vi tager dig på dit lår. Det var sgu bedst, da der var fest med Morten Østergaard. Sofie Carsten Nielsen, hun krævede et valg. For at forstå logikken, skal man være radikal. Vores tillid til regeringen er til intet gjort. Men efter valget æder vi retter med des lort. Radikale venstre, vi stiller mange krav. Vi knokler på, for vi skal nå at grave vores grav. Men nu kommer Lars Løkke, og vi går i panik. Den lille svindler, han har stjålet vores politik. Vi er på kurs mod helvede, men et har vi tilbage. Det er Marianne Hjelved. Nå nej, nu går hun af. Radikale venstre, vi er så elitær. Og vi står ved, vi er for fed og bedre end I er.